dem her. Nu lave bremsespor eller svedespor, og det er Lasse, der skal køre. Lasse, hvad er det for noget, vi skal køre i? Det er en Nissan Silvia. Hvor mange heste? 260 cirka. Må man sparke dæk? Altid. Det er den her. Og se, rettet sidder i den forkerte side, så jeg skal ikke ud og blære mig. Det skal Lasse. Skal så skal han have en over nakken. Den kom langt ned her. Ja. Kæft, mand. Shit, det er fuldkommen okay. Hold da kæft, mand. Og det der gode lugt af gummi. Ui. Så en lygtepæl. Så er vi snart færdige. Hold kæft, vildt nok. Det var jo sindssygt. Ja, så er midterskillen